Oscar, og jeg har lavet en bowlingbane, den har jeg arbejdet på i lang tid. Det er mig, der har lavet slikposemaskinen, sodavandsmaskinen, toilettet og slikmaskinen. Toilettet finder du på How to Make a Toilet. Slikmaskinen ser du på How to Make a Slick Machine. Og den her, den ser du på How to Make a Slick Machine. Og den her ser du på How to Make a Soda Machine. Så har jeg bygget mig en bowlingbane. Den var meget svær at bygge, og der skulle en masse ting til. Så starter jeg med at rykke til den her bold. Så kører den ned, og så kører den ind igennem her, og så kommer den ned der. Så tager jeg det så. Sådan her mand, der står her. Så skal jeg først lige stille kejlen op. Det skal man altid huske, ellers kan man jo ikke spille bowling. Sådan der. Så skal jeg bare lige stille den op. Har manden, man skyder med, så er det meget godt, hvis man har sådan en ting fra en gammel fodboldbane. Sådan nogle har jeg mange af. Så tager man så bolden, så skal man lige huske, at hans arme, de skal være ude. Så tager man så bolden, så vender vi ham lige om, og så trækker man ham tilbage. Så skal han lige have armene højt op, og så læner han sig tilbage, og så giver man slip, og så skyder man så. Og så den har været meget svær at bygge, prøv at se, så skal den køre igennem der, og så skal den ned der.